byens bedste frisørsalon for tredje gang op i Tø. Det er så fedt. Det er så fedt. Jamen, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige, fordi jeg har slet ikke regnet med det her. Altså, dem vi er op imod er så dygtige, og jamen, det er sådan en stor ære. Og det er så fedt at have så godt et personale bag en, der er med til at gøre det her muligt. Jamen, jeg har ikke andet at sige en tak til alle, der har været med til det her. Hvordan skal det fejres i aften, det her? Jamen, det skal fejres i byen. Og nede i salonen bagefter, vi har forsynet os.